De ligner simpelthen nogen, der er blevet instrueret i bare at ignorere, at vi er her. De ændrer os overhovedet ikke. Forestil dig, at du pludselig finder din egen lejlighed på Airbnb, og du aner ingenting om det. Jeg er faktisk lidt ked af det, at der er nogen, der misbruger det på den måde. Jeg er rasende, faktisk. En mystisk profil, der kalder sig Bente, har langtidslejet en hel masse lejligheder i alle mulige byer rundt om i Danmark. Og så har Bente derefter masseudlejet de her lejligheder på Airbnb. I virkelig træls situationer i sådan mennesker, det skal bare stoppes. Men Bente, hun findes ikke. I stedet så er det den østjyske iværksætter Martin Kirkemann Fisker, som står bag. Vi har prøvet at komme i kontakt med Martin. Vi har sågar været ude og banke på døren ude i hans kosmetikvirksomhed, hvorfra at han driver den her ulovlige side hustle. Det er desværre ikke lykkedes os at komme i kontakt med ham, udover på skrift. Historien om Bente og en lang række andre skyggehoteller rundt omkring i Danmark udvikler sig nærmest dag for dag, og du kan følge dækningen inde på JP.dk.